Okay, skal jeg bare starte videoen af? Emil, hvad fanden? Når du har stillet i den der vej? Nå ja. Det kan man også bare gøre. Der er hårdt. Okay, vi kører. Hej alle sammen, velkommen til. Jeg er Emil med i dag, og vi skal lave Bilbussen Challenge. Og hun har købt det her i Tyskland, så det bliver klamt. Hvad er straffen? Spiller flest ud. Hvis vi skal spytte den ud, så spiller vi den ud i det her glas. Hvad tænker du, straffen skal være? Man skal slå i røven med den her fjernbetjening. Den med i år. Lad os bare komme i gang. Der er bike først. Skal se det. Ja. Det går, hvor jeg ikke får bike. Men hvad var den anden? Fersken. Prøv at lugte. Ad! Det er sådan nogle piller, min Johnny han tager min pappa. Jeg tabte min. Alle sammen sin klap. Ja, de skal... Det er der, hvor jeg skal sige. Hvor er den? Tænk dig ikke på mig, jeg tænker på der. Den her. Jeg kan enten smage hundemad eller chokoladepudding. Jeg fik hundemad igen. Smager sprej på det. Så får du en par eller noget. Det smager godt. Det er ikke sgu. Ej, det er ikke spise, jeg er ikke lavet. Spyt den ud. Nej, ikke nød. Spyt den ud. Nu er vi nået til den her. Det er sådan enten smag af tandpasta eller blåbær. Så den er faktisk ikke. Eller hvad? Blåbær. Hej. Jeg fik tandpasta. Kæft, det smager godt. Det smager en tyggegummi. Men jeg er sådan en tyggegummi. Det smager bare godt tyggegummi. Ja. Godkendt. Og så nået til den her. Gul-hvid i det. Og det giver enten smag af rødden dæk eller butterpopcorn. Det var en. Jeg fik grøn æg. Ja, jeg er vant til at spise det her. Really, nigga? Det var bare lidt det selv der. Jeg bor jo i skoven. Slagter en masse høner. Really, nigga? Så til den her. Og det er enten kokosnød eller baby wipes. Så lad os bare gå i gang. Baby wipes. Det gør jeg. Det er mormor at se. Really, nigga? Ja. Den her motherfucker er en her, så... Det giver den smag sur sukker. Nej, det er sgu ikke den. Jeg har lagt den i munden. Har I sagt den mund? Og vend med tyk. De giver den smag af bussemænd eller bær, tror jeg. Ja, min smager bær. Bæren, den er klam. Min smag er overhovedet ikke noget. Den smager pære med sådan en råden, sur, gammel lorte. Så må det være bussemænd. Så den her, det er enten Lemon. eller græs. Det er fint nok. Hvad skal vi så der? Nej. Jeg tror, det er græs. Det er jo godt. Den er god igen. Så den her, det er enten tutti frutti eller stinkende sukker. Det smager tutti frutti. Jeg tror, jeg får stinkende sukker, men det smager så nemt. Jeg skal lige se, om der smager flest ud. Min. Lig. Hvor det hele 3 ud. Tager du lugt til den? Det lugter stadig de der piller, så jeg. Ej, det er fandme lugt Johnny til han den. tager. Jeg tager. Nu skal du fyre mig ind i røven. Emil, han tager rådden æg, eller butterpopcorn, eller hundemad, og chokoladepudding, og så fersken og bræk på samme tid. Hvad er det, mand? Nu lugter det fandme meget. Nej! Jeg havde prøvet at se, hvordan de der to, de sådan klister sammen. Lad det være. Nej, blandt.